I dag der vil jeg gerne fortælle om, hvorfor at jeg valgte at søge Gud nærmere. I virkeligheden så har jeg altid troet på Gud. Men der var en lang periode i mit liv, hvor han bestemt ikke var det vigtigste for mig. Jeg prioriterede computerspil, både over Gud og over mine venner. Og på et tidspunkt, så begyndte det at fylde så meget, at jeg også prioriterede det over mit studie. Det betød, at jeg ikke rigtig fik læst alt det stof, som jeg skulle have læst. Og en dag så stod jeg over for en opgave, som jeg ikke kunne finde ud af. Jeg var rimelig langt i studiet på det tidspunkt, men jeg havde simpelthen ikke læst stoffet ordentligt, så jeg kunne ikke denne her opgave. Op til det var der måske gået et måned, hvor jeg havde råbt til Gud, om at han måtte gøre et eller andet. For jeg var begyndt at blive ret desperat efter, at der skulle ske noget i mit liv. Jeg synes ikke, at det gav mening, at jeg baserede mit liv på computerspil. Men jeg var samtidig så bundet af det. Det var bare ligesom om, at jo mere jeg bad, jo mere sank jeg ind i computerspillet. Indtil jeg til sidst slet ikke havde viljen til at fortsætte på mit studie. Og den aften måtte jeg vælge imellem, om jeg skulle droppe computerspillet og 100% fokusere på mit studie. Eller om jeg skulle droppe studiet og så kun have computerspil tilbage i mit liv. Jeg vidste med mig selv, jeg kunne ikke bare droppe computerspillet. Det ville altid snige sig ind igen. Så jeg stod med det forfærdelige valg, at jeg var nødt til at droppe det eneste, som jeg havde at være stolt af i mit liv. Jeg måtte droppe matematikken. Og så stod jeg tilbage på bar bund og havde ikke andet end computerspil. Der var jeg fuldstændig brudt. Men jeg havde jo bedt Gud om at hjælpe mig. Og gudskelov, hjælpen kom lige på det tidspunkt, hvor jeg kunne tage imod den. Midt i min svaghed var der en ven, der skrev til mig. En ven, som jeg ikke havde snakket med i 1,5 år, fordi at jeg havde spillet computerspil. Og den her ven skrev til mig, at hun savnede mig. Det brød mit hjerte. For lige der, da jeg troede, at jeg ikke havde noget som helst tilbage, så jeg, at der var et ståsted, som jeg havde. Jeg kunne stadigvæk vælge fællesskabet. Hun viste mig, at venskaberne betød noget for mig. At jeg havde værdi i venskaber, i fællesskab. Og lige den dag var jeg åben for at tage imod. Havde jeg ikke været i den her forfærdelige situation, hvor jeg havde droppet ud af studiet, så havde jeg bare tænkt, nå ja, jeg har computerspil, og jeg har mit studie. Men lige der var min stolthed brudt. Jeg havde ikke rigtig noget at stå på. Og der kom hjælpen. En ven, som viste, at jeg havde værdi i et fællesskab. Og jeg ved i dag, og jeg vidste den dag, at det var Gud, der greb ind. For hvilken ven ved med flere 100 kilometers afstand, at man sidder lige i saksen lige den dag, hvor personen skriver. Gud ønsker, at vi skal vælge fællesskab. Han ønsker, at vi skal vælge fællesskabet både med ham og med vores medmennesker. Og den dag så viste han mig, at det var det, han gerne ville med mit liv. Vi må spørge os selv, hvis Gud virkelig er til, og han virkelig er levende i vores liv, hvad vil han så med dit liv?